Ungdomsfodbold 2.0, det er jo i høj grad sådan en vidensbaseret proces, udviklingsproces, hvor vi gerne vil udfordre klubberne på at arbejde med deres holdninger til ungdomsfodbold, men også lave nogle helt konkrete strategiprocesser. Og når det er vidensbaseret, så handler det jo rigtig meget om, at vi vil gerne have klubberne til at skaffe viden om sig selv, men vi vil også gerne lade det være en proces, der tager udgangspunkt i, at vi faktisk ved omkring børn og unge, og vi ved omkring børn og unge og fodbold. Så det er den proces, vi gerne vil sætte i gang. Og noget af det, vi gerne vil arbejde med, det er, at klubberne bliver gode til at finde ud af, hvad er vores styrker og hvad er vores svagheder. Det er jo sådan, vi ved alle sammen, at der, hvor vandet løber ud i en tønde, det er der, hvor staverne de er lavest. Så det der med, at klubberne bliver gode til at identificere, hvor er de lave stave henne i vores klub. Hvad er det, vi skal arbejde med i forhold til frafald? Sikre, at der er god kvalitet i alt det, vi går og laver. Fordi der er kvalitet i nogle ting, så kan det faktisk godt være, at dårlig kvalitet på andre områder gør, at spillerne forsvinder alligevel. Og så vil vi gerne have dem til at arbejde med, hvad er vores DNA? Hvad vil vi gerne vil med de her spillere? Hvad vil vi med dem på banen? Hvad vil vi gerne lære dem på banen? Men hvad vil vi også gerne lære dem uden for banen? Fordi her er der et andet projekt, end at bare vinde på søndag. Vil vi også gerne spille dem gode til resten af deres liv? Vil vi gerne give dem nogle relationelle kompetencer? Evnen til at indgå i samarbejde? Evnen til at tage ansvar? Nogle af de ting tror vi faktisk i DBU er rigtig, rigtig vigtige, at vi også ude i klubberne tænker over. Og så vil vi gerne arbejde med udfordre klubberne til at tænke i, hvad er det gode klubmiljø? Hvad skal der til for, at de her U13-spillere, vi har nu, også spiller fodbold her, når de er U19? Og det er, hvad for nogle ting skal vi gøre i dag, for at man også spiller fodbold om 5 og 6 år? Hvad for nogle traditioner skal vi lave? Hvad for nogle træner set op? Hvad for nogle trænere vil vi gerne have? Hvad vil vi gerne have fysiske omgivelser? Alle de her ting. Og for at det ikke bare skal blive snak, så vil vi også gerne give klubberne nogle redskaber til at lave nogle udviklingsprojekter, nogle helt konkrete projekter, der handler om, at hvis vi nu sætter, hvad skal vi sætte i gang nu for at fastholde de U13-spillere, vi har, så de også spiller fodbold om 3, 4 og 5 år. Helt konkrete redskaber til, hvordan i alverden gør man sådan nogle ting. Og det her, det er ikke raketvidenskab. Vi tror på, at rigtig mange svarene ligger ude i klubberne. Fodboldklubber, det er jo ikke, sådan, det er jo ikke standardvare. Fodboldklubber er meget forskellige. Meget forskellige historier, meget forskellige sådan, kontekst, de er i. Så derfor har vi også valgt at lave et koncept, der i høj grad gør, at den enkelte klub selv kan finde svar på sine egne spørgsmål.